Det var også den krig, man kaldte den første slesvigske krig. Den mest kendte er faktisk den anden slesvigske krig, som var i 1864, hvor vi jo tabte ved slaget ved Dybbøl. Men den første slesvigske krig fra 1848 til 1851 opstod som følge af, at man i kongeriget Danmark politisk havde et synspunkt om, at man ville bevare det, man kaldte helstaten. Og det vil sige, at man i kongeriget Danmark havde inkorporeret to hertugdømmer, Slesvig og Holsten, og faktisk også et lille tredje hertugdømme, der hed Lauenburg. Det, der var det store spørgsmål her, det var jo i virkeligheden, hvordan man skulle bevare helheden i riget, fordi at man i 1814 jo havde tabt Norge, som jo så kom i union med Sverige. Det, der skete, da vi tabte Norge, var rent faktisk en forskydning i magtbalancen inden for rigets grænser, forstået på den måde, at i hele staten var der lige pludselig en meget større andel af tysktalende borgere, end der havde været, da man havde Norge som en del af fælleskongeriget Danmark-Norge. Og i 1848 var der jo en revolution i Paris, som gjorde, at borgerne krævede meget mere medbestemmelse. Og det var jo så det, der i sidste ende udløste, at Danmark fik en junigrundlov i 1849. Men de her frihedsbevægelser, den her trang til at have sit eget, gjorde jo, at man i Slesvig-Holsten ikke ønskede at være tæt knyttet til selve kongeriget Danmark. Den danske konge var jo hertug af Slesvig og hertug af Holsten. I sin egenskab af hertug af Holsten, så var han også en del af det tyske fællesskab. Og det, der simpelthen sker, det er jo, at Slesvig og Holsten ved hjælp af blandt andet Preussen forsøgte en eller anden form for løsrivelse fra kongeriget Danmark. Det ville man på grund af helstatspolitikken i Danmark selvfølgelig ikke tillade, så det kom til krig, og krigen bølgede frem og tilbage igennem de her tre år, og endte ikke med en decideret sejr til Danmark, men det, der skete, var, at rent politisk blev der grebet ind, og det gjorde så, at først så trak Preussen sig ud og lavede en fredsslutning med kongen i Danmark, og derefter var Slesvig-Holstenerne alene tilbage, og dem slog Danmark så militært, og så kom der så en fred i 1851, men som vi jo ved i dag, så holdt den fred jo ikke længere end til 1864, hvor der så kom den anden slesvigske krig. Den første slesvigske krig forløb på den måde, at Danmark havde svært ved, og danskerne havde faktisk overmagten til søs, men på land havde man faktisk ikke nogen overmagt, og selvom man på papiret havde flere soldater, end man havde i Slesvig-Holsten, så var det ikke nok til at afgøre krigen. Så krigen bølgede frem og tilbage, hvor danskerne vandt slag, Slesvig-Holstenerne hjulpet af preusserne vandt slag, men det var ikke nogen, der var ikke nogen decideret dansk militær sejr, selvom man kan sige, at Danmark fik lagt låg på sådan umiddelbart låg på den her politiske diskussion om hele staten. Og man kan sige, at det der er kendetegnende ved Slesvig og Holsten, og nok specielt for Holstens vedkommende, som jo var et tysk hertugdømme under en dansk konge, stod på den måde, at den danske konge var tysk hertug. Det var, at Holsten faktisk var den mest økonomisk og handelsmæssigt velstillede og veludviklede del af det samlede danske rige. Det gjorde selvfølgelig, at man i Holsten specielt følte sig, hvis man kan bruge det udtryk, hævet over resten af det geografiske område, som var under den danske konge.
Og et eller andet sted har man selvfølgelig følt, at den her økonomiske velstand og den her tilgang til handel. Den første jernbane i det samlede danske rige var jo rent faktisk en jernbane, som var i Slesvig-Holsten, hvor man jo havde en hovedby, der hed Altona, som ligger i dag som en forstad til det nuværende Hamborg. Så et eller andet sted var der jo en økonomisk virkelighed, som man gerne havde oversat til en politisk virkelighed, nemlig en frigørelse fra den danske konge, fra det samlede danske rige.